Hvordan opgraderer vi vores Linux-system her til fuld version? Det vil sige ikke bare normal opgradering. Normal opgradering, det er den her, vi har nede i hjørnet, som er det her program her, hvor man kan opdatere. Enten så har man den her nede ved skjoldet, hvor man kan trykke refresh, og så kan man opdatere sin computer på den måde normalt. Og så skal den lige opdatere listen for diverse opdateringer, der kunne være. Det er den standarde måde, men hvis ens Linux-system det er gammelt og aldrig har været fuldt opgraderet i lang tid, så er der en anden metode, man kan bruge. Og den har vi ikke herinde. Så man lukker lige programmet her. Normalt så går man også ind i programmet med menuen hernede, og så kan man skrive Update. Det er den anden måde. Så har du det her grønne skjold, Update Manager. Men det vi gør nu, det er, at vi går ned i startmenuen, og så skriver vi Terminal. Og så kommer der sådan en sort en hernede, Terminal. Den åbner vi op, og så gør vi lige skriften større, så alle kan være med her. Og herinde, der skriver vi sudo apt get update, og så trykker vi enter. Og så skriver vi vores kode, vi har, den du end har til din computer. Og så begynder den at opdatere den liste, der er med opdateringer, for den går ud og spørger, hey, er der nogle opdateringer derude? Så skal vi lige være klar her. Nu er den gennemgået hele den liste, vi har, så for at gøre skærmen ren igen, så vi fjerner vores liste, så kan vi lige holde Ctrl nede og trykke L. Så bliver skærmen cleanet. Og så skriver vi nu sudo apt get. Og så normalt, så kan man herinde skrive, der kan du skrive upgrade normalt. Det er så den standarde måde at opgradere på. Og der kan vi trykke enter. Det her det er den standard måde, så trykker vi enter her. Og der fortæller den dig, hvad der kan opdateres og ikke opdateres. Så nu Ctrl L. Men hvis vi gerne vil lave en fuld opgradering, og hvis det ikke har været sket i lang tid, så her så kan vi trykke pil op og ned for at gå tilbage til de tidligere kommandoer. Så jeg trykker pil op, så skriver den forrige kommando. Og herinde der skriver jeg så full på engelsk, og så upgrade. Og herinde der laver man så en fuld opgradering, og det vil sige, at den opgraderer systemet 100% med det, der er muligt. Trykker man enter, og se. Nogle gange kan den godt finde på at spørge en, hey, har du lyst til at installere den her pakke, har du lyst til at opgradere, og så trykker du Y for yes. Men herinde, der var der ikke nogen. Som jeg så kan læse her, der står her, 0 upgraded, 0 new installed, og så står der 0 removed, og så står der 0 not upgraded. Og så står der så hernede, some packages may have been kept due to phasing. Og phasing, det er jo nok, det kan eventuelt være, at de har nogle beta-programmer eller noget, de er i gang med at teste af, for at være sikker på, at det er godt nok. Eller også så kunne man lige google det. Så det gør jeg nu her. Så tager vi lige en Google her. Så kontrol der, og så kopierer vi den ud. Og så går vi lige ind på Google her, for lige at se, om der er noget her. Så den tager vi lige her. Sådan der, og så kan jeg lige google. Der får nogle passer på kip af der. Kan jeg lige læse, hvad det her det er for noget. Så er vi inde på noget her oppe. Så får noget, det er så gemt. Super, det skal vi ikke have. Så hernede, der står der faktisk her, what are phased updates? Phased updates are software updates that are rolled out in stages, rather than being provided to everyone at the same time. Provided only to small subsets usually. Okay, det her det betyder, at alle de opgraderinger, man har til ens software, det bliver altså ikke rullet ud med det samme. Det bliver kun rullet ud til et lille subset, altså small subsets of Ubuntu, det er også stadigvæk Linux, for at ligesom at teste opdateringerne, for at finde ud af, om de er stabile, ikke? Og når de så ligesom er blevet gennemkørt for at blive testet, så bliver de rullet ordentligt ud. Så det betyder altså, at vores opdateringer herinde, dem her, som may have been kept back due to phasing, det betyder, at der går altså lige noget tid, før de her mine sidste 7 upgraded, at de ligesom bliver kørt helt igennem. Så hvis vi lige clear skærmen, Ctrl L, så den første, det er sudo apt get upgrade, den kører man igennem, update, og så er det upgrade, og så er det full upgrade. Og det er ligesom de 3 ting, der er. Update, så man opdaterer listen, og så er det upgrade, som man ligesom opgraderer, altså man installerer de opdateringer, der er, og så er der så full upgrade for at lave en fuld opgradering. Og det er ligesom de 3, der er. Ja,
Så det var det.